Ja, det er Sanders Albers, Peter Kær og Kim Larsen, vi har, ikke også? Og de skal spille noget guitar sammen. Ja. Så, har jeg stået dig nu. Kom med! Det skal lige siges, at Berthe, hun er nybegynder i den her med guitar. Kim var lige der. Det er rigtig dejligt at gå! Berthe Kær. Undskyld. Berthe Kær, Nielsen. Vi tager den lige forfra. Kom!